Hej, jeg hedder Christina, og jeg kommer fra Style by Life. Jeg har noget super smart, jeg godt lige vil vise jer. Det her lille fuglehus fra Quali er ikke bare et fuglehus, men faktisk også en nøglering. Her har vi en dobbelt nøglering, hvor du har 2 fugle, sådan at når I er flere i familien, så har I hver jeres fugl. Det gode ved de her fugle, som opbevarer jeres nøgler, er også, at når I er udenfor, og hvis I kommer i en anden situation, hvor I har behov for at kalde på hjælp, eller hvis din mand eller din kone er blevet væk, så puster man bare i nøgleringen. Så finder man altid hinanden igen. De her nøgleringe eller nøglehuse kan I hænge ude i jeres entré, I kan hænge dem ind på børneværelset eller på teenageværelset, og de kommer i masser af farver på de her fugle. Det store dobbeltfuglehus kommer i hvid, og så har vi de små fuglehuse, som kommer i sort og hvid, også med forskellige farvefugle. Så gå ind på Style by Life og se vores Quali fuglehus med nøgleringen.